Nu, altså, det er derfor, vi kørte over broen. Ja, den her det er for højeste skud, for det er to fantastiske par med en baggrundshistorie. Det er to par, som er på hver deres journey-rejse i øjeblikket. Det er meget, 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 meget spændende at se. Det her er en kamp, der er for mig at se er fuldstændig ligeligt sportsligt matchet. Så det bliver fantastisk. Henholdsvis anden og tredje bedste par i Danmark lige nu, efter min mening, som møder hinanden her i kampen om at skulle måske møde Niels og Esben, som jo er de regerende konger. Det er to par, som begge to gerne vil op på tronen den her sæson. Og hvis det skal komme det, så skal de vinde her i dag, både nu og selvfølgelig også i finalen. Men første step er selvfølgelig her. Og der var den første hold med her. Så kender vi ham, så er han tilbage. The man that needs no introduction. Det er også Maske dejligt at starte kampen ud med vores move fra Emil Ockels, Mr. Slam Dunk. Det gør han altså bedre end nogen som helst andre i den danske paddeltur. Søgaard er kendt for at være dynamisk, rykker rigtig fint frem til nettet. Laver også mange af dem her, men et ægte slam dunk, som bliver taget deroppe for omkring 3 meters højde, det er altså kun Emil Ockels, der kan det. Det her store frame, 2 meter 1, uden sko. Og allerede masser af volumen og god lyd på Richard. Ja. Meget, meget vigtigt for Oscar Richard at finde det her spændingsniveau fra starten af. Det er det, som det par typisk har strugglet lidt med. Det er den her energi på banen. Finde det samme spændingsniveau. Har Ockels og Søgaard typisk været lidt med i en sænk hele vejen igennem. Blød overvægt for Søgaard her. Masser af lob på Søgaard tidligt i kampen. Ja. Meget tydeligt, at de gerne vil... Wow, godt tåt frem af Oscar Sepper her. Sådan en fin vibra også fra Emil Ockels. Igen her, der kommer en slam dunk. Den sidder lige 2 centimeter for langt fra Richard Manchong. Tydeligt, det er noget, det de har snakket om op til kampen. Det her med gerne vil loppe Søgaard en masse. Richard og Søgaard, der helt sikkert kommer til at spille en masse cross i den der kamp. Og når Ockels så kommer til med sin vibra, så er Oscar med det samme frem og blokke den. Her igen, helt dynamisk. Rykker han hurtigt frem, Emil Ockels. Det er en mand, der er 2 meter og 1,5. blev han målt op til her den anden dag i paddleboksen. Og gjorde han alligevel det? Okay, den er officiel. 2,0,1,5. Okay. Så vi runder op og siger 2,0,2. 202, og det er uden sko, vel at mærke. Det er uden sko, ja. Så at se sådan en mand bevæge sig på den måde, som han gør. Ja, slam dunk for Søgaard her. Puha, det er altså noget af det første parti for Fyns Finest. 2 slam dunks. Kommer godt fra start her. Det bliver et fed kamp, det her. Uden til gutterne. Masser af tænding på fra starten af. Ja. Hvis I ikke allerede sidder ned eller har den kørende på storskærm, så... Så gør klar, fordi det her det bliver et bragende kamp. Det spørger her, ser vi Ockels i fryseren i forhold til overheads hele kampen, tror jeg? Nej, det tror jeg ikke, vi gør, men det er klart, at i deres basissituation, så vil de selvfølgelig helst loppe over Søgaards venstre skulder. Det er der kommer mindst tryk. Men samtidig, når man lopper over Søgaards venstre skulder, så kan Ockels jo også komme ind over og ligge og søge angrebet også. Men nej, jeg tror ikke, de kommer til at sætte dem i fryseren, men det er klart, at et lidt løst lop til servestregen er noget mere risikabelt mod Ockels, end det er mod Søgaard. Så altså, han har fået arbejdet meget med den her vibra, du også snakkede om i går, Emil Ockels, der han altså også blevet endnu farligere nu. Ja, teknisk synes jeg, at den har fået lige den nyk op af for Ockels. Det er, der er lige omkring hans forberedelse og hans benstilling. Sådan et bens afsættet, det ser rigtig fedt ud. Ja, mens Richard Manchong, han underplacerer den her Chiquita en lille bitte smule. Gør han også med saven her. 0-15 her, Fyns Finest. Det er da godt trådt frem, Emil Ockels her. Ja, og det er spilkonceptet her. Man kommer til at lægge mærke til det igen og igen. Man kommer til at se, at når de er i defensiven, Ockels og Søgaard, så vil de gerne have Ockels frem, fylde meget, få spillet det her blok her. Nu mistager man sig den her. Specielt når det lopper godt over Oscar også. Igen her. Se, han er fremme. Han er fremme. De vil gerne have Ockels frem og fylde meget af banen. Emil Ockels! Vanvittig forsvar, Emil Ockels her. Han er så atletisk. Fortsætter her. Og det er også et super tryk, Oscar Sepper. 3 dynamiske forhåndsvolde i træk. Så meget tryk, så meget ymf. Selv Emil Ockels med en akrobatisk redning kan ikke holde den i spil. 30-15 her. Vigtig bold for Richard Manchong og Oscar at vinde. Skal også godt fra start her. Fake hopsmash. Kommer Søgaard fint ned til.
Søgaard er rigtig god med den her backwall boast. Super lov for Søgaard her. Wow. Milokkes holder den i spil her. Så højt niveau, der bliver vist her. En sindssyg bold, det her. Begynder allerede nu at sidde med svedige håndflader. Det er for tidligt. Vi er faktisk... Det er andet game. Fuldstændig verdensklasse bold her. Og det må vi altså sige. Og man ser to forskellige typer paraders fra Seba den bold her. Den ene, hvor han er nede og slår den Vibora-agtigt med release. Ja. Den går forbi... Slam Dunk, han kommer dog ned og får reddet den, og så anden gang, der kører han lidt mere bendekragtigt, hvor han trækker den ned under nethøjde, og det, altså det der med, han giver... Tager den højt og får mere vinkel på. Yes, så han... Han skyder altså Søgaard ned her, han kommer med den her hopsmash, det ved jeg noget af det, som Oscar har arbejdet meget på det sidste, og få ind i hans spil. Han er jo rigtig, rigtig inspireret af Franco Subaciuk. Ja, han vil jo gerne... Nu, som er kendt for den her hopsmash. Jeg kaldte den ikke i introen, men han vil jo gerne, kendes som... Sebatjuk. Den er ikke rigtig bit fast endnu, så hvis der er nogen derude, der har et godt nickname til Oscar Sepper, så tager vi det gerne. Men hvis det, jeg vil sige, hvis det bliver hængende, hvis vi finder et nickname, der bliver hængende, så er der en måned for brugerstat. Enig. Nickname til Sepper. Sebatjuk, den er, jeg synes, den er meget god. Han kan godt se at lide den, men den har ikke... Et hæftigt tempo, den er startet ud i den her kamp der her. Der bliver bare slået stoltene lige nu. Der bliver, det er fuld... Og Richard og Oscar, Richard der kommer over, peger på Oscar. Det virker som om, at Batman og Robin, de har genfundet melodien. Ja. Efter at have været i tvivl om, hvem der var kongen af Gotham, det var det Richard Manchong, der var til DPF 2000 i Tostrup, så har de altså besluttet sig for at spille tilbage igen. En super volley fra Søgaard. Det kan være, at vi kommer lidt ind på det også, med hele den historik, der er med de to der. Vi er jo rigtig glade for at se dem tilbage, men der var jo lige en periode, hvor der var... Hvor der var iskold luft og dårlig stemning i en måned eller to, men, men det er dejligt, at de to har fundet melodien igen. Ja, 15 her, fuldstændig lige 1-1. Den ser kort ud. Søgaard slår ikke for alvor til den. Spiller den her Gancho Bandera ud mod hegnet. Skal Seba kommer fint frem her. Huggles igen holder en spil, så skal der slås. Bliver der også. Jeg er vild med, at Seba... Og Richard Manchong simpelthen over at skubbe til Oscar Sepper. Og det er altså ikke noget, han gør ud af had. Det er simpelthen, fordi han ved, at det er noget, som Oscar rigtig godt kan lide. Ja. Det her med at få den her ekstra energi på banen. Yes, yes, yes. 15-30 her. Lille mini-break-mulighed til københavnerne. Skal de altså finde melodien med det samme her. Fyns finest. Jeg kan godt lide, det virker som om, at Sepper, han har allerede nu... Han har... Ej, hvor er det godt spillet Oscar her. Fantastisk point her. Og folk, de sidder. Wow, der bliver spillet godt. Alle er virkelig... De har godt nok fundet melodien fra starten af i københavnerne her. Jeg ved, at Sepper, han snakkede med Richard i går efter kvartfinalen mod Tore og Lasse Skram. Og han sagde, Richard, I'm so sorry. I promise to play better tomorrow. Så det er et løfte, der skal holde sig indtil videre. Så har han da startet ud på den rigtige måde, Oscar Sepper. Ikke for at tage noget som helst fra... Det er han altså verdensmester i det her, Søgaard. Laver den her portræs fra højre side. Den her flade badminton smash. Der er altså stadigvæk to breakbolde tilbage her til københavnergutterne. Oscar Sepper og Richard Manchong. Jeg synes, Richard han er lidt irriteret på sig selv over... jeg ved ikke, om spændingsniveauet er lidt for højt ud. Han går lidt og hænger med hovedet her. Det er... Der er ikke nogen grund til at være irriteret på sig selv. Han har spillet en super start på kampen. Super god start, ja. Men han stiller store krav til sig selv, Richard. Ja. Søgaard her igen. Det har været Søgaard, der har fået 90% af bolden indtil videre. Han laver en uprokeret fejl her, Richard. Det er ikke en klassisk Richard-fejl. Det er sådan en, han... Og det, jeg føler lidt, at han har bragt sig selv lidt ud af mental balance med en sekvens, hvor at der er ikke nogen grund til at være med. Det er en super smash for Søgaard. Ja, det er rigtig vigtigt for Richard at finde tilbage nu her. Ja. Finde den positive energi, de har haft en god start på kampen. Det skal han lige sætte lidt mentalt, Richard. Fast her, de har en break-mulighed mere. Det er stort for københavnerne, hvis de kunne tage den. Får sådan en anelse, hvor meget for Richard til at starte med. Her kommer de fint frem. Omjusterer de fint her. Richard igen her. Krydsen med Søgaard på radaren. Den går ud. Og
de går en lille smule fejl af hinanden her. Jeg synes egentlig, Oscar skal ind og slå på den her, men Richard ender med at tage den. Ikke den nummer to, men den første af dem. Ja. De holder sig fast her og holder hovedet koldt. Fyns finest. Super, super mental styrke her fra Emil Ockels og Nikolaj Søgaard. Tre breakbold dernede. Jeg har sagt Sebalicious her, bliver der nævnt som et... Fed kommenterende, drenge. Hilser fra Wien. Håber boldmaskinen i Kløver har det fint i mit fravær. Jamen, det er til Martin, som er pokerspiller og kommer og spiller rigtig meget. Fedt, du ser med fra Wien af. Sidder og følger med, imens vi venter på at flyve hjem til Danmark fra Innsbruck. Efter skiferie i Livigno skal vente her i 5 timer, så følge med i turneringen på streamen kommer kærkommet sammen med Solskin. Jamen, det er også fantastisk. Skud, Knud. Vi er glade for at kunne underholde dig på vej hjem. Det kan vi godt lide at høre. Jeg har sagt her, når fruen opdager, at man ser paddle på stranden i stedet for at læse bog. Men så rote. Ja tak, den kan vi også godt lide. Der er nogle gode... Det er lidt ærgerligt, at de visuelle, det er os, der får lov til at sidde og se det, og ikke kan dele det med andre. Men vi får nogle rigtig gode input for, hvor folk de sidder og følger med i den her livestream her. Vi har jo også spurgt om, hvorfor lyder jeg, som om jeg er fra Bornholm? Den har jeg godt nok ikke hørt før, som udgangspunkt har jeg altid. Det har jeg altid tænkt. Okay. Som udgangspunkt har jeg altid været en amager-dreng og fået meget, hvad kan man sige, påtale for at have en amerikansk dialekt. Men den er da ny, den tager jeg med, tager jeg til efterretning, ja. Om det så er på godt eller på ondt. Jeg kender masser af Bornholmer, de er søde alle sammen. Søgaard her. Og det her kan vi snakke i sidste kamp om det her med at spille den under nethøjde, og så følge med frem, som jeg lidt savnede fra hende Eveline Henniger, hvor der har du Søgaard her, han får taget den under. En super parader fra Richard Manchong her. Men altså, svar på tiltale. Prøv lige at mærke til Søgaards benarbejde her. Han er på vej frem, men så kan han se, at Richard han får luft til at kunne spille den her parader med kvalitet. Og han er nødt til at bakke af. De har virkelig, virkelig stor respekt for Rikards Bajardas. Er det altså ikke nogen god bold for Richard, som Søgaard kan gå frem og angribe på. Kommer fint frem til nettet her til gengæld, Richard Manchon. Lidt kommunikationsproblemer her mellem... Oscar har været god op ved nettet den her kamp indtil videre. God tight på nettet i dag. Richard Manchong synes nogle gange, han står en anelse for langt tilbage. Han har fået løst i dag. Vibrant til Søgaard. Forhåndsvolleyen. Planoen for Oscar Sebber. Det er Richard Manchong, der sætter det her op. Jeg synes, det klæder Richard spiller at komme længere frem mod nettet. Jeg synes, at nogle gange han lidt mister et skridt og kommer til at tabe sin volley en lille smule. Hvor når han er dynamisk, som han var med Paul også, der var han længere frem mod nettet og var mere aggressiv i hans spil. Mm. Han får noget mere kvalitet i sin, specielt sin forhåndsvolley, når han kommer lige det der halvskridt tættere på nettet. Lockels her. En lille overplacering for Emil. Jeg synes egentlig, det er klogt spillet nu. Ockels, nu prøver han at spille under nethøjde og tage nettet her med at komme frem. Ockels, det er klogt spillet af Sebber. Han egentlig bare tager farten af, når han ser Ockels komme frem. Så i stedet for, at du ved, han... Overplacerer han altså på retteren igen, Richard Manchong her. Skal han lige have fundet det her spændingsniveau? Får ikke helt nok plads til sig selv. Han får ikke plads til afviklingen. Det er måske også spørgsmålet, fordi at... Okay, så igen i Tostrup var Richard Manchong også helt op og kører hele tiden, og der spiller han jo fantastisk, men vi ved også, at Sebber trives i det her høje spændingsniveau, men spørgsmålet er, om Manchong gør på samme måde. Ja, det tror jeg. Jeg tror godt, han kan være i det, men det er klart, at det ikke er lige så naturligt for ham at spille med højt spændingsniveau, som det er for Oscar, men det er jo en efterspørgsel for Oscar. Han har brug for at kunne mærke sin marker. Ja. Det er et klart ønske. Ja. A2 her. Fed start på den her kamp her. A2, fantastisk. Masser af gode bolde. Alle fire spillere virker meget veloplagte. Det lysende talent. Emil Ockels saver her. Mr. Slam Dunk. Der var ellers en chance. Ja, jeg troede Slam Dunk kom. Der kommer Slam Dunk her fra Søgaard i stedet for. Dynamisk som altid. Nikolaj Søgaard. Most improved player i 2023. Berettiget titel, som du giver ham under introduktionen til den her kamp. Jeg er meget enig. Jeg synes, Nikolaj Søgaard er... Han spiller i en fantastisk udvikling. Også tabt 10 kilo. Ja. Det, 10 kilo er blevet noget mere elegant at se på. Åh,
den kan altså ikke få ordentligt, kan man sige. Ja. Altså det der med, når man er 10 kiloliter, så møder man den der plano højere op, ja. og får den kvalitet på. Det gør bare en forskel. Dejligt at se en masse mennesker i hallen her. Ja, der er 50 mennesker rundt omkring centerkort. Det er godt fyldt i dag. Ja. Det klæder. Trods lige, man kan se det på kameraet. Centerkorten rundt omkring er så stor, man ikke rigtig kan se, hvor mange mennesker der sidder. Kan dog godt. Jeg står op på balkonen. Ja, også. Præcis. Kan du godt ane, at der sidder en masse mennesker rundt omkring banen. 40-0 her til Søgaard Ockels. Cruise control her i deres eget saveparti. Ja, den bliver overbaseret her. Rigtig godt. Solid game. Serve game for Ockels. Noget af det, vi altid har snakket om med Nils og Esben, det er, hvor gode de er på deres første volley, altså serve volley. De tre første volley er de ekstremt gode på. Og det synes jeg, noget af det, som man kigger på som Ockels, er begyndt at få lagt på os. Det er at være stærk i den der i den første volley og komme og få lagt et tryk på. Der bliver spurgt her. Jeg synes tit, Lilleøre får kritik for ikke at være god nok til det mentale aspekt af spillet. Men kan det samme ikke sige som hammeren fra Nørrebro, Sebba, der sommetider ikke har det rette spændingsniveau? Ja, nej. Det er et lidt komplekst spørgsmål. Jeg siger, at Lilleøre træffer mange valg undervejs i en kamp, taktiske valg, hvor man tænker, det er ikke så disciplineret, det er lidt sådan juniorhjerne. Vi har også set en del eksempler på, at Lilleøre har spillet fantastisk i halvanden og to sæt, men du ved, så falder det lige fra hinanden, har været tæt på at slå Nils Esben flere gange i nogle store kampe, men hvor det lige præcis falder fra hinanden til sidst. Og derfor så sidder det ryge lidt på ham. Sipper. Han har også vundet en DPF 1000, Sipper. Og vundet en DPF 1000 i paddleboksen. Han har en anelse mere mental toughness, men det er klart, han kæmper også med at... Også en anelse ældre end Lilleøre. Ja, klart. Og han har været... Nu har jeg jo været tæt fem på år, ham. Faktisk. Tæt på ham i to år. Hvor man sådan virkelig oplever en dreng, som er gået fra at være utrolig ydmyg og nede på jorden til at være noget mere selvsikker og bevidst omkring, hvad det vil sige at være en elite sportsøver. Er Søgaard her ellers akrobatisk? Kan desværre ikke få den over her. 15-0. Jeg er meget enig. Jeg synes også, at Oscar har fået meget mere personlighed. Ja. Han bor på Nørrebro, han kommer fra Lyngby. Ja. Hopsmassen her. Nej, sindssygt bold. To smash. Og det er ellers sjovt. Jeg synes, vi plejer at se Søgaard smide den her ud af stadion. Men det får han altså ikke gjort her af 30. Fedt at se fra Sebba, at han også tør at slå til den to gange. Han slår til den. To hop smash. Det er dejligt at se det der oxdog-bat. Det kan holde til at slå med. Ja. Jeg skal Sebba, der er sponsoreret af Oxdog, det svenske mærke. Som primært er kendt fra hockey, så vidt jeg ved. Men som også er kommet ind i paddle og er blevet stor brand der. God bevægelse af Søgaard her. Ja. 30-15 til Sebber og Richard. Godt tryk for Det er super forsvar her, Ockels Stengel. Og så slår han den væk. Han kan ikke lave en Søgaard her. Så kommer prætteren her, han kalder Sebba væk. Godt sat op her. Københavnske gutter her. Meget kvalitet i de her bolde her. Det er, altså, der bliver slået kompromilløst til boldene. Ja. Jeg synes, det er klogt bygget op. Jeg synes, at det er fantastisk, at Richard, han kalder Sebba væk her. Tager prætteren, sætter den perfekt ned. De ved godt, at når det er spil for bagglas, så er det helt Richard, der skal til. Især med prætteren, ikke? Ja. Hans bedste slag. 40-15 her. Smashet altså gengæld ikke nødvendigvis hans bedste slag. Søgaard, som han altid gør, rykker dynamisk frem til nettet. Uden chance for Sebber. 40-30. Den her kan han egentlig ikke gøre noget ved. Igen, jeg synes godt for både Richard og Oscar at se, at Søgaard sender lige lange øjne efter Richard her. Richard begynder at fejre, inden bolden er død, mens Søgaard løber frem til den. Søgaard sender lige lange øjne efter ham. Det er fint med lidt tænding i kampen, det kan vi godt lide.
Hold da kæft, der var vi lige ved at blive skudt ned af en bold. I det hele taget, der synes jeg, at det er godt at se både fra Oscar og Richards side, at selvom at de fejler med et slag, så tør de stadigvæk at blive ved med at slå til den. Lover godt for kampen. Søgaard og Ockels er måske dem af det par, der er det mest, hvad kan man sige, har de haft de bedste resultater de sidste par måneder, så vigtigt for Oscar og Richard at ture tro på deres spil. Det er til gengæld klogt spillet, Oscar Sepper her. Hvis Oscar han bliver ved med at spille med det her mod, så tror jeg faktisk, jeg har Oscar og Richard som favorit. Jeg synes, Oscar han har været modig i de første games her. Han har, han har været i flow, han har varieret tempoet ekstremt godt. Jeg sad og tænkte inden kampen, at jeg på den ene side havde Søgaard og Ockels som favoritter, fordi jeg føler, at de er mere sammenspillet. Ja, de er mere inde i et godt flow i øjeblikket. Ja. Men at jeg synes, at det topniveau, vi før har set for Richard og Oscar, det er en anelse højere, end vi måske har set for Søgaard og Ockels. Så jeg tænkte, hvis de kunne ramme det niveau, så havde jeg dem som små favoritter. Men omvendt set, hvis ikke de... Sindssyge bold her. Ja, nu skal vi have godt fokus her. Det er godt spillet Søgaard her. Velfortjent klapsalve. Ja, de kæmper ellers med liv og sjæl dernede. De københavnske gutter. Ja, de er for stærke her. Søgaard og Ockels. Superparet fra Fyn. Igen her man chonge den her krydsduel med Nikolaj Søgaard. Synes det har fået Oscar rigtig meget frem til nettet at spille den her kryds med Søgaard. Oj, det er akrobatisk af Søgaard. Det er en klog, balanceret Vipoter, han sætter afsted der, Oscar Sepper. 15-30, lille mini-break-mulighed her. Jeg synes Oscar, han virker, som om han er et rigtig godt sted lige nu. Ja, han virker i zonen. Han var meget kampafgørende indtil videre. Jeg synes egentlig i det hele taget, at alle fire spillere har vist et rigtig højt niveau her fra starten af. Ja, der er ikke nogen, der hverken falder igennem, eller nogen, der ikke lige virker, som om de dukker op. Alle er kommet godt fra start. Igen her, Søgaard, loppet på. Nej. Planål, skal det altså være hurtigt, altså reagerer, når Emil Ockels, han skyder den afsted derfra. Fantastisk planål, den her store mand har. Er 30. Vigtigt tidspunkt for Emil Ockels at træde karakter på. Han skal frem og fylde ved det her net. Emil Ockels bruger sit kæmpestore frame. Åh, den ser en til kort ud. Fake smash for Ockels. Backward boost for Rikker Machong. Der kommer en tingel. Den rigtige smash. Den holder sig inde. Ej, hvor spiller han godt, Emil Ockels. Så man giver ham en commentators kys. Så er det et fantastisk hold i spil her. 30-40, så er der to breakmuligheder mere. Femte, eller fjerde af slagsen. Nu til Sepper og Richard. Føles som om det er tættere på, at Richard og Sepper de breaker. Ja. Nu er også fire breakmuligheder, de har her. Skal de vise styrken igen. Søger Ockels. Igen loppet her. God retning på loppet for Richard. Helt vildt. Kommer prætteren. Men han har også læst den, Søgaard. Han er helt tæt på nettet, ja. Søgaard. Lidt beretterfejl her fra starten af fra Richard. Ja, 40 her. Vigtig golden point, det berømte syvende parti. Ja. Femte breakmulighed i kampen til Richard og Sepper. Vigtigt for dem at få taget en af dem her nu, ellers så kan det komme til at koste. Ved at Søgaard og Ockels skal ikke give dem lillefingeren, så tager de hele armen. Godt spil her, defensivt for Richard og Oscar. Kommer frem til nettet her. Tæt på i hvert fald langt for Sepper. Fake smash, Søgaard atletisk. Spillet her, superbold. Jeg synes, de varierer deres fart rigtig, rigtig godt lige nu, ja, Sepper og Richard. Jeg synes faktisk, det jeg ligesom tager med mig fra det her, det er, at det ikke bare er samme rytme, bang, bang, bang. Der er temposkift, der er spil blødt, byg spillet op, og så accelerere på de rigtige tidspunkter. Jeg synes, det er en rigtig god start, jeg har fået. Spændende spørgsmål her. Efter min mening er Ockels og Søgaard et af de bedste par i Danmark. Det er vi jo et helt enige i. Og mest sammenspillet par i DK. Og ser dem sagtens vinde det hele dag. Og hvis ikke flere DPF 1000 resten af året. Af statur minder de lidt om Niels og Esben. Men hvor skal Søgaard og Ockels bygge på teknisk og taktisk for at kunne slå dem
mere kontinuerligt. Mm. Jeg ved ikke, om jeg er så enig i det med statur. Der synes jeg egentlig, at der er lidt mere forskel. Søgaard er måske 1,80 høj, og Ockels er 2,01, hvor Niels og Esben begge to er over 1,90. Mm. Men det er klart, at de fylder meget. De har en stor smash begge to. Mm. Men hvad skal de gøre, Kipster, for at kunne slå Niels og Esben mere kontinuerligt? Jeg er faktisk ikke sikker på, at de nogensinde har slået dem. Jeg tror nej, ikke, de har. Nej, det har de ikke. Det kan de starte med at gøre i hvert fald. Og slå dem. Ja. Det er et rigtig godt spørgsmål. Hvad skal de bygge på? Jeg synes, at Søgaard han har nogle tekniske ting, specielt omkring hans, i hans volleygame, hvor han bruger meget håndled, som er interessant, men det er ikke så stilistisk. Jeg kunne godt tænke mig en anelse mere tyngde i Søgaards volleys generelt. Han er god til at placere dem, men ikke så god til at få det her tyngde. Og jeg vil sige, hvis han kan få masser af tyngde i sin volleys, så vil han også kunne trække den ud mod sideglasset over til venstresidespilleren for at sætte Ockels store smash op. Så det er jo virkelig hans fineste opgave, det er at sætte Ockels smash op. Og hvis vi snakker om, hvad Ockels, han skal, hvor er Ockels fokusområde skal være. God fart fra Richard i dag. Sepper her. Fake hopsmash igen. Det er altså godt nok veltempereret skud fra Oscar Sepper her. På den måde også strategisk klogt at bruge jumpsmashen tidligt i kampen. Inden ved siden af kan vi se, at Lille og Alex Lockland faktisk er foran 3-2 i den anden semifinale. Igen her tung volley med masser af ømf. 30-0. Sepper Manchon på vej ud for at forsøge at consolidate det her break, de lige har fået imod Emil Ockels og Nikolaj Søgaard. Godt spørgsmål, hvis man skulle, jeg sidder og tænker over det, hvis man skulle pege på et sted, hvor et Søgaard han, eller hvor det Ockels han skulle lægge på, så i kontinuitet, stabilitet måske. Jeg synes egentlig det virker søn for Søgaard her. Ockels virker som om han har alle redskaberne. Han er hurtig, han er smidig, han er atletisk, han er bevægelig, han har gode volleys, han har gode overheads. Det er nok bare sådan en finpudsning. Hvordan spiller Emil Ockels? Stor kredit til Emil Ockels for fantastiske reflekser her. Overplacerer den altså her, Manchon. Men en generel finpudsning af hele sådan repertoireet, kvalitetsrepertoireet i Ockels. Jeg ved godt, det er lidt et politikersvar, for jeg ser ikke rigtig noget, men... Sepper igen her. Han kommer igennem på hans overheads. Han accelererer. Ja. Det var det der, jeg tror, det er nøglen, at han ikke kan slippe afsted med at stå og køre. Og release på håndledet også. Yes. Det her med, i stedet for at være stiv i håndledet i forberedelsen, så får han kørt igennem bolden, han får release håndledet, får genereret den her power, som han har. Hans afvikling er modig. Det tror jeg, det er det, jeg vil sige, der har været en helt stor ting. 3-5 her. Must win game for Søgaard. Ockels. Slam dunk. Schweizerkniven. Skal finde noget frem her. De har godt nok været i spilhumør. Richard Manchon og Oscar Sepper indtil videre igen. Oscar Sepper her fremme dynamisk ved nettet. Fed han har gjort ondt på dem i dag. Han har formået at komme meget ind i kampen. Ja. Så kan du huske, du har set Oscar spille et bedre sæt end det her? Jeg kan næsten ikke huske, at han har lavet en uprovokeret fejl. Jeg synes, måske til DM mod Niels og Esben i semifinalen. Det første sæt, synes jeg også, han spillede helt fantastisk. Ja. Men jeg er meget enig. Men det var også lige så meget Lillør, der spillede fantastisk i det sæt. Det var dem begge to sammen. Det her sæt har han været utrolig kampafgørende. Han har nærmest ikke lavet en fejl endnu. Skal han holde det her spændingsniveau? Der var det super volley for Sepper. Ej, hvor er det sindssygt spillet af Ockels her. God scramble. Ockels er rådt over i højre side, hvor han faktisk spiller ganske udmærket. Så det er godt umod her. Super bold, vi har gang her. Og så bytter de igen. Ej. Helt fantastisk point hver gang i her. Den er desværre lidt for lang for fantastisk. Emil Ockels her. Igen Sepp. Nu, der har været fuld fart på. Slået bolden og kommet over. Pulsen er høj. Nu tager han farten af. Stille og roligt. Giver Ockels noget andet at kigge på. Tvinger. Nu skal du selv arbejde med bolden, Ockels. Og så kommer der nu på kæde fejl. Utrolig meget variation og tålmodighed i hans spil i dag. Jeg synes, det er virkelig det, der som springer øjnene for mig. Det er sådan... Ja, I kan prøve at... Jeg ved, der er nogen, der følger med i uprovokerede fejl. Jeg kan sgu ikke se... Jeg kan ikke huske, at jeg har set Sepp lave en uprovokerede fejl indtil videre. Nej. Og har afgjort mange. Igen her dynamisk fremme ved nettet. Sepp. Jeg synes, de har lykkedes rigtig godt med at spille den meget over på Søgaard. Richard har været stærk i sin krydsduel. Sepp har rykket frem og stresset Søgaard. Han lykkedes rigtig fint med. Til gengæld Søgaard her. Super fint.
forhåndsvolley ud mod nettet. Der er stadigvæk tre breakmuligheder mere. Der er stadigvæk tre sætbolde til København. Scoren til 15-0, men den er, det står 15-40. Også, står også 15-40. Jeg ved godt, på skærmen siger den 15-0. Og igen her, Søgaard sætter det fint op ud mod nettet, man skulle tro. Ud mod Fens, man skulle tro, han har været på skole hos Elholm. Der har han jo til en vis grad også sin naturslaget fra Majstroen. Ja, det brugte han mange gange over ud mod sidefence. Foran til volley mod hegnet. Ja, godt lop for Richard her. Så man også i Tostrup trives godt med den her høje lofthøjde. Minder mere om de spanske tilstande. Øj, der er han heldig, Jokkes. Ja. Får lige et friendly roll på nettet her. De har afværet mange breakbolde i den her kamp, også selvom de har et break imod sig. To mere afværet her. Golden point. Også et setbold. Vær stor for Oscar og Richard at få lukket det her første set her. Og men set, hvis Emil Okkels og Søgaard kan holde fast her, så tvinger de altså Sebbe og Richard til virkelig ud og tænke over det. Bruger højden herinde rigtig godt. God vej at søge på farten for igen her. Ja, Søgaard. Super parti for Emil. For Nicolaj Søgaard. Stor værktøjskasse her også. Nu har Okkels de sidste 3-4 gange gået ned, og så har han sømmet den der, vi bruger med 110 timer. Den her gang tager han en lille smule farten af, og der kommer en lidt løs bold til Søgaard, som vælger at spille den mod regnet. Og i går imod Andreas Bors og Elholm, efter de havde, hvad kan man sige, fået deres break tilbage. Richard og hvad hedder det, Oscar, der blev de altså, der breakede de dem. Nu er de selv i den her modsatte situation. De får en 5-4. Det er altså virkelig sådan en parti, hvor man skal ud og holde fast. Man har været så tæt på, man har lige haft tre breakmuligheder. Man får den ikke lukket, tre breakmuligheder, der vel og mærket også var setbolde. Skal man altså virkelig holde fast her. Den lever op til præcis, hvad vi havde håbet på den kamp her. Teamkælenavn. Søgoggles. Han er meget fed. Jeg ved ikke, om den kommer til at hænge fast, men det bliver sagt her. Shit et niveau. Der er intention i hvert slag. En fornøjelse at se og stærk kommentering. Tusind tak. Jeg er øvrigt meget, meget enig. Selvfølgelig i alt, hvad du siger. Hej, er der nogen danskere, som får penge i deres bat-sponsorater? Ser nemlig mange danske spillere, som har bat-sponsorer. Ven hilsen Rasmus. Ja, der er nogen. Jeg ved også, at der er en trend, der går i retning af, at det bliver sværere og sværere for de danske spillere at få økonomi ud af deres bat-sponsorater. Men jo, de spillere, der er på banen her, der er noget økonomi i... I hvert fald i Seppers aftale, og vist også i Ockels' aftale. Ja. Jeg er ikke bekendt med Søgaards forhold med Nox. Og Richard får en lille smule økonomi også. Ja, Richard får en lille smule økonomi. Men det er ikke noget, man bliver tyk og fed af. Det er ikke noget, der betaler mange træningsture til Spanien. Og det er jo en afvejelse af at sige, men... spillerne er ikke på niveau, hvor de laver helt store internationale resultater endnu. Så de vil jo kun batmærkerne kan kun sælge bat på deres hjemmemarked, og det danske hjemmemarked er også relativt stort. Tight på nettet her, men sjovt, det går de fejler hinanden her. Første bold i partiet, første. Kampens vigtigste parti til Emil Okkels og Nicolaj Søgaard. Og det er jo ikke en direkte fejl for Sepper, det her, en uprovokeret fejl, men det er måske første gang, hvor han skulle have lukket af. Han skulle ellers måske have ladet den køre her. Ja. Søgaard så dynamisk her, det her forsvar. Fint volleylop af Oscar Sepper. Den er lidt kort, den her. Så kommer meget spil i dag, Sepper. Super forsvar, Emil Okkels her. God variation for Sepper igen. Tvinger den store mand ud af arbejde der. Ja, det er super. Tager farten af ind mod midten og gør banen stor for Okkels. Ellers så dygtig til at få meget spil, Emil Okkels. Men det er simpelthen for meget Sepper power for ham lige her. Af 15. Tre bolde mere for enten at være tilbage på 5-5, eller få lukket det her første sæt. Jeg har bestemt haft mulighederne. Manchong og Sepper. Står fint imod her Emil Okkels. Han går ud. Der spiller han altså stort her, Richard Manchong. Tager volleyduellen her. Ja, lidt atypisk ham. Det er nok her, han er svagest i forhold til mange af de danske spillere. Han har ikke den her tennisbaggrund. Har ikke de her fantastisk hurtige hænder. Selvfølgelig har han gode hænder. Sepper her. Stort igen af Oscar Sepper.
betyder altså, at vi har tre sætbolde mere. Set ud med, set med københavnske briller, så skal den altså lukkes her. Hvad siger vi inde ved siden af? Inde ved siden af siger vi, tror jeg stadigvæk, 4-3 til Emil Lillelør og Alex Lockland mod Niels og Esben. Skal nok lige sørge for at få en status på den kamp også, efter det her sæt her. Åh, det er super forsvar, Emil Ockels igen. Så dynamisk. Spaneposition. Der kommer Ockels her. Fake smashen. Ah, det er godt spillet. De respekterer simpelthen Emil Ockels så meget for hans power. Ja, står og kigger på glasset lige her bag ja. Os. Det gyngede og dansede godt nok noget. Jeg skal se, hvad der kommer flyvende ind i det med 180 km i timen. Altså kæmpet med næb og klør. For hver eneste bold her, to break muligheder, undskyld, to sætbolde mere til Manchon og Sepper. De har overlevet fire sætbolde allerede. Søgaard og Ockels. Som altid to kæmpe fightere. To gutter fra Fyn. Og igen her holder den spil, Søgaard. Ej, hvor er det sindssygt spillet af Ockels her. Det er gammel bold. Ja, det er godt spillet af Søgaard ellers. Fantastisk fight af vilje for Nikolaj. Men også igen Manchon her. Jeg synes, han spiller stort. Som om han har fået noget mere selvtillid efter at have spillet med Paul. Har vundet den her DPF 2000 i Tostrup. Super, super, super første sæt. Jeg synes, alle fire spillere virker som om, de er rigtig godt spillende. Jeg synes, at Sepper virker som om, han er den, der lige... fylder en anelse mere, og når han rører bolden, så sker der bare der sker bare bedre ting for markedparet. Vi spørger lige på ja. Morten, står den derovre? 5-3 til... Ja, og hvem er skadet? 5-4. Til? Til. Niels Asen? Til derovre. Ja. Lilleøer og Lockland er foran 5-4. Alex Lockland er desværre blevet skudt ned af, tror jeg, Esben, men skulle vist efter sigende være klar igen. Han den her. Står, han, oh, den er lige i klokkeværket. Der er blod. Han er blod på, han er... Ja, 5-4 til Lilleøer og Lockland, og Alex han står og ømmer sig noget så alvorligt tror, i baggrunden her. Heldigvis at blodet det kommer fra albuen. Jeg tror ikke, det kommer fra det ædre område. som ellers ser det ud, som om han er blevet skudt et forfærdeligt sted, ja, Alex Lockland. Det virker som om, det har været en begivenhedsrig kamp for Alex derovre. Ja. Både blevet fået et nutshot, og... og Lilleøer, han har overskud til at grine lidt af sin marker, der står og ømmer sig. Men altså 5-4 på... På bane 2. Og det er selvfølgelig kongerne mod Lilleøre, det danske stortalent. Og vi får mange spørgsmål omkring, hvem der kunne være den første danske spiller på World Padel Tour. Lige nu er det bedste bud Emil Lilleøre. Han har alderen, og han har forudsætningerne, han har træningen, og når han får bygget det mentale på, så er jeg sikker på, at han kan blive vores første rigtig topspiller. Der bliver jo spurgt, der bliver jo sagt her, at jeg skal love for, at Sepper holder hans løfte til Richard om at spille godt i dag. Hvad skyldes Richard og Sepper spiller sammen igen? Der var jo en episode, som endte med at spare lidt ud af kontrol. Jeg mødte blandt andet de to herrer her på den her centerkort i Kolding for nogle måneder tilbage, hvor det var sidste turnering, de spillede sammen. Og jeg kunne mærke derinde, at der var ikke specielt god kemi og energi derinde. De var blevet en lille smule uvenner uden for banen, og det afspejlede sig på banen, og så røg den der energi og kemi. Og det endte så med, at de blev enige om at skulle holde en pause. Og det tog måden, de blev gjort på, synes Richard måske ikke var helt så elegant. Og så var der lige pludselig et stort drama mellem hele Team Move Your Game, som Oscar jo er en del af, og Richard Manchon og til dels Racket Clubs ledelse på den anden side. Så det var sådan en ret dyb konflikt. Gudskelov, så var der nogle voksne, der trådte ind og forhandlede tingene på plads igen og fik forklaret de to herrer, at det går ikke, og det er jo... Et eller andet sted også logisk for de to. De er samme alder og passer godt sammen sportsligt. Der har egentlig også Emil Ockels, han fighter simpelthen så fantastisk i dag her. Ja, sygt det. Fået gang i det her
andet sæt indtil videre. Fantastisk start på andet sæt, ligesom første sæt også var super velspillet fra begge parter. Men Søgaard fremme dynamisk. Frustreret her Emil Ockels. Men de er tilbage igen, og det virker som om, at de træner sammen igen, og at kemien er oprigtigt god igen. Det synes jeg er glædeligt. Søgaard desværre overplacerende anelse. Og jeg tror simpelthen, det der sker ved siden af, det var første sæt til Alex Lachlan og Emil Lilleøre, som endnu en gang tager et sæt imod Niels og Esben, og nu skal han simpelthen holde fast her. Nu skal det være. Spændende at se nu med Lilleøre, som jo har gjort det her mange gange med at tage første sæt fra Niels og Esben. Fra Niels og Esben, og alligevel så finder de en måde at arbejde sig ind i det her på. Og det er jo, nu har vi jo siddet og snakket om Lilleøres mentale tilstand. Det her, det er jo nu for han jo, hvor vi jo se, om han tør tage sablen frem og nedslagte kongerne. Jeg opdaterer undervejs, men yes. Ja, meget, meget enig. Super, super interessant match, vi har inde ved siden af. Der bliver sagt det her med, at lyden er en lille smule foran billedet. Der er desværre nogle udfordringer, vi har. Vi forsøger at opdatere undervejs. Vi skal også forsøge at lade være med at afsløre for meget. Igen, som sagt, kommer der noget paddle television, hvor det hele det kommer til at fungere fuldstændig crisp meget snart. Så det glæder vi os selvfølgelig meget til. Og den er også akkurat for lang her. Mens der kommer et alle-råb fra Mark Møller her. Drømmestart på andet sæt fra Richard Manchon og Oscar Sepper. Hvem har I som favoritter til turneringen? Det er der spurgt. Inden turneringen havde jeg Niels Esben. Men de er tæt nede i semifinalen. Så lige nu, hvis jeg var bookmaker, så ville jeg jo nok have Oscar og Richard som favoritter lige nu. Ja, hvis man skulle spille den på livebetten. Ja. Med et break i andet sæt. Fantastisk start på kampen, og Niels og Esben er nede med et sæt. Men altså igen, nu er det kongerne. Så. Ja, jeg tror stadigvæk, at kongerne er favoritter i den kamp, selvom de har tabt første, men nu bliver det da i hvert fald spændende. Det må vi da vist nok sige. Og har vi mulighed for at slå på den der bane der, hvis det er? Måske, det finder vi lige ud af. Til at starte med, så skal vi altså lige holde fast her i hvert fald. 15-0 til Richard og Oscar, lige nu er det cruise control. Richard helt fremme, utrolig tight på nettet. Potentielt set noget af en dag for move your game. Tjekke et tryk. Fantastisk forhåndsvolley for Richard Manchon her. Potentielt set fantastisk dag for move your game. Mark Møller, som jo har både Alex Lachlan og Oscar Sepper under hans vinger. Begge to, som ser ud lige nu på vej i en finale DPF 1000. Men der er langt fra at være på vej til at få det, lukket. Fuldstændig på det lige nu, ja. Richard og Oscar. Jeg ved ikke, om du lader mærke til det ved 3-3, der sagde jeg synes bare, at de ser og på 3-3, og der, jeg havde en fornemmelse af, at Oscar han var i det der mode der, når han spiller med det topniveau. Ja. Der er release på alle overheadsene. Igen her, på at se den her overhead for Sepper. Og variation. Ja, variation, spillet, han giver dem bare meget forskelligt at kigge på. Jeg tror stadigvæk nærmest ikke, han har lavet en fejl i kampen med Oscar Sepper. Det er, han kommer til at sætte sig tilbage og kigge på den kamp her, og så kommer han til at... For det er også det, der er med det. Jeg synes ikke, at Emil Ockels og Søgaard har spillet dårligt. Jeg synes, de især i første sæt, nu er de måske kommet lidt i problemer her i andet sæt, men de spillede helt et rigtig, rigtig godt første sæt. Det var bare både Richard og Oscar, som var super, super velspillende i første. Jeg tror ikke, vi skal undervurdere, hvor meget det betyder at have den her professor nede bagpå. Bagtil, der står og sætter det hele op. Nu er de simpelthen nødt til lige at trække tiden her. Nu skal de ikke skynde sig med at gå i gang. Nu bliver de lige... De går bare ind og spiller lige nu, Ockels og Søgaard. Det synes jeg er en fejl. Kæmpe serie. Der er klar frustration på. Ja, men det er Søgaard her. Nu er kommunikationen nødt til at komme op. De kender hinanden så godt. Nu er de nødt til at bryde rytmen lidt. Lige nu er alt momentum i københavnernes forvør. Lavet bombardement af Søgaard. Masser af lobs til ham hele kampen. Richard igen tight på nettet her. Kommet længere frem i den her kamp, end han har været vant til. Søgaard igen overplacerer den en lille bit smule.
vinder crossen lige nu, Richard Manchon over Nicolaj Søgaard. Ja, det gør han, og Sepper, han er mere kampafgørende. Altså, han, når han rører bolden, så sker der noget bedre for kampen, altså for deres... Men det synes jeg også er, fordi han er mere med i kampen, og det kommer af, at jeg synes, Richard spiller den her cross rigtig, rigtig godt lige nu med Søgaard, hvilket tvinger Søgaard til at skifte spil over på Sepper. Og så kommer Sepper ind i kampen. Emil Ockels, han står nærmest lige nu, bare kigger, han får ikke nogen bold. Ja, Søgaard, han bliver udstillet lige nu. Det er ikke en mand, der har været most improved, der har gjort det så godt igennem en længere periode. Og jeg synes simpelthen, det går for hurtigt mellem boldene. Ja. De har ikke stoppet op. De har ikke lige fået snakket, fået nulstillet. De går bare ind og spiller. Fire breakmuligheder her. Emil Ockels smasher, den bliver inde. Jeg ved også, hvis selv Ockels ikke får sådan en smash ud, så er der altså grus i maskineriet fra Fyn. Den plejer han at slå ud 10 ud af 10 gange, Emil. Så er vi altså lige pludselig på double break her. Vi snakkede om, at markedskabet var, at alle var kommet godt fra start. Alle havde spillet en god kamp, indtil videre. Jeg synes, det er faldet fuldstændig fra hinanden nu. Og vi ser altså coach Mark, der simpelthen er på overarbejde i dag. Der har to spillere, der er i gang på samme tid, og løber frem og tilbage mellem banerne. Prøv at give det singer med til begge. Så bliver der spurgt her, hvad er det Lille og lykkes med, der gør, at han kan tage første sæt for kongerne gang på gang? Han har et højt topniveau. Altså, han har et stort repertoire. Han har X-faktor. Han øver mange trickshots på nettet. Sagde, det her med at spille med selvtillid. Ja. Når han spiller frit og spiller med selvtillid. Ja. Præcis som Eddie Carman siger. Det føler jeg, han gør i starten. Ja. Det skal han også få gjort i andet sæt. Ja, det skal han holde fast i. Der må man bare sige, at han har hele repertoiret. Han har staturen. Han har slagene. Han har bevægelsen. Han har bare det her med at kunne sætte det sammen igennem en lang nok periode og have den der consistency, som er nødvendig. Jeg prøver lige at rejse mig op her for at se, hvordan det står derovre. Jeg kan faktisk se, det ser ud som om, at Nils og Esben har fået breaket fra starten af her i... Ja, det er breaket til, ja, til 1-0. Og man kan også høre det i baggrunden nu. Der er masser af volumen på både Nils og Esben. Ja. Nu prøver de det. Det er helt tydeligt nu, at de prøver at gå ind og dominere Lilleøer mentalt. Og gå ind og... Kommer til at blive bombet af mange af mine Lilleøer igen. Ja, og han mærker, altså, han mærker trykket. Han kan mærke, at de er der. Så der er ikke nogen tvivl om, at de er så erfarne i det game her, Nils og Esben. De finder bare altid en måde at vinde på. Ja. Og spørgsmålet er, om ikke de mentalt for domineret Lilleøer, som de har gjort så mange gange før. Igen masser af variation her fra Sepp og Richard, som også skal holde fast nu. Det er et super lob i Emil Ockels. Og der må der komme et slam dunk her. Han blokker simpelthen. Nej, ikke engang! Fantastiske reflekser fra Sepper her ellers. Det er altså også to dobbeltblokket slående spillere, han står overfor her. To forfærdelige smash, han får sendt imod sig. Tredje gang er det altså lykkens gang for Emil Ockels og Nicolaj Søgaard. Det kunne lige prikken over i hed, hvis han er ved at hente den ud af buret. Ja, de skal også holde fast her, Sepper og Richard, fordi nu har det været cruise control. Vi bliver nødt til at blive ved med at presse på, for vi ved, hvor gode Fyns gutter er. De kan hurtigt forvente det her, hvis de finder spændingsniveauet. Den skal altså ud, den der Søgaard. Uha. Og pludselig, så bider det lidt fra sig igen her. Emil Ockels og Nicolaj Søgaard. 0-30 her. Sepper Sav. Og der er så battet på her, Søgaard. Her, det ser altså ud som, den sidder lige i sådan plexus, den her. Det er godt. Den fynske majetærsker, Emil Ockels, han har lavet stål. Den ryster han altså hurtigt af sig, sådan en sæbersmas med 180 i timen. Han ved godt, det ikke er noget personligt. Han kørte en debat på danske paddelentusiaster her for nylig, hvis man kommer til at hvis man smasher. Og det må man altså ikke gøre mod Søgaard, det her. Han prøver at tæmme med foden. Ja, han er simpelthen så god til at rykke frem til nettet, når det bliver smashet mod ham. Jeg synes, der er en lille smule overtænding fra Richard og Oscar nu. De prøver måske lige at slå en anelse for tidligt. Jeg vil hellere have det der fra Richard, hvor han ikke giver noget rebound. De her smash, som bliver løbet op. Jeg synes virkelig, han har lykkedes godt med at spille rundt omkring Søgaard i dag. Spille nogle gode vinkler på ham, varierer tempoet. Igen her, Sepper tager farten ud. Det er en vigtig bold for kampen, det her.
hvis de kan break tilbage, så kan vi godt få noget spænding i den kamp her. Hvis ikke de får den bold her, så er det hvad? Tæt på at være good night, Irene. Lad os nu se her. Rikard igen. Søgaard crossen her. Søgaard træder fint frem. Dynamisk. Hurtigt reflekser, men John. Så lang ud, det er den ikke. Rikard Manchon, han er godt nok i spilhumør i dag. Den berømte Barrava. Ja. Rikard kigger lige ud og får øjenkontakt. Kan I se mig, drenge? Sikke et overblik og sikke en ro, han viser her, Rikard. Det er et fantastisk lop for Søgaard. Den sidder få centimeter fra glasset. Den snyder Rikard. Jeg tror måske, den er ude, men løber tilbage. Bevarer roen. Sætter det fint op. Så er vi altså på 0-4 her. Consolidation af double break. Gik vi altså fra at have et helt tæt første sæt til Seba og Rikard lige pludselig har trådt på speederen for alvor. Ej, det holder også alt spil, københavnerne lige nu. Ja. Se det glasspil for Rikard Manchon her. I lukket scrambler defensivt her. Ah, det er variationen. Det, det er variationen igen. Ja. Farten, den her overhead her, han har... Fart og længde også. Ja, Emil Ockels har stået nede i det glas og skulle forsvare mod Viborgs, som han sender afsted med 90-100% i timen. Og så lige pludselig spiller han sådan en 40% der i midten, som dør. Altså det er bare... Det er repertoireet, og det er det der med, at Ockels han hele tiden får noget forskelligt at kigge på. Nu er han altså råd over i højre side her, Emil Ockels. Han er frem her, Ockels. Her. Jeg synes godt nok også, Rikard Manchon han har fundet sit spændingsniveau nu her. Der var lidt småfejl i starten af kampen, men han har da nærmest heller ikke lavet en fejl de sidste mange partier. De er meget velspændende lige nu, Rikard Manchon og Oscar Sepper. Det har været... Vi snakker om deres høje topniveau. Er det nærmest deres topniveau, vi ser her? Synes, ja, det er det. Jeg synes, det er en ganske fremragende præstation, vi har set fra dem. Meget enig. Garantion her fra Søgaard. Egentlig ikke et Ockel, så Søgaard, udover at de mentalt har haft lidt udfald her, så synes jeg egentlig ikke et Ockel, så Søgaard har spillet så dårligt. Jeg synes bare, at de har været op mod et par, der har ramt den. I første sæt synes jeg vitterligt, at de spiller rigtig godt, ja, faktisk. Ja, jeg er enig. Der formår Oscar og Richard bare lige at sætte et par procenter mere på i det første sæt, som er rigtig tæt. Til videre har det ikke været særlig tæt det andet sæt. Men nu skal de altså holde fast her to. Billige fejl fra... Der er drama over på den anden side nu. Der er drama på den anden side nu med Nils, der står og diskuterer med Emil Lilleøre. Lachlan, han vil ikke acceptere en kendelse her. Der er stor uenighed på banen ved siden af. Ja, de har fået consolidated deres break ind ved siden af. De får en 3-0 kongerne. Det begynder lige en cruise control i andet sæt. Men ærligt... Tre billige returfejl her fra Oscar og Rikard Tinkel. Jeg tror ikke nu... jeg tror ikke, det er tilfældigt, at de... at de opsøger nogle små minikonflikter med Lilleøre og prøver at komme ind i hovedet på ham. De er så stærke mentalt, Niels og Esben. De har bevist det igennem 5 år, at de kan gøre det igen og igen og igen. Ja. Det er elitesport. Alle knep gælder. Inden for reglerne selvfølgelig. Og det er til gengæld også sådan et blok her, som jeg synes Søgaard, han plejer at have styr på. Ja, det er rigtigt, men det er også et ringelop af Ockels. Altså, den kommer lige til mellemdistancen, hvor Rikard kan trykke den ned på Søgaard. Men det er det, jeg synes, at karakteriserer Ockels og Søgaard normalt, det er, at de er så gode til at træde frem i banen og blokere. Nu ved jeg godt, der er masser af spin, masser af fart i vibreren fra Rikard Manchon, men stadigvæk. Den er bred for Søgaard her, og så er vi altså på 3-double break her. Og så begynder det at se rigtig svært ud for... Det er kollaps. Ja, fuldstændig. Det er kollaps. Vi skal se, om vi kan få flyttet over og se den anden kamp der. Der bliver spurgt her, kan I forklare begrebet at scramble? Det er måske heller ikke et decideret ægte paddlebegreb. Nu er det mig selv, der bruger det meget. Men det, jeg mener, det er det her med, når man ligesom sådan gør absolut alt, hvad man kan nede defensivt for at holde bolden i spil. Og kommer ud i nogle måske lidt akavede positioner en gang imellem. Men på grund af sin fantastiske boldforståelse og atletik, typisk noget, vi ser Emil Ockels, så scrambler man defensivt og holder den ligesom i spil. Mm. Det er typisk, når modstanderen også spiller meget med power mod en, synes jeg, man bliver nødt til at scramble lidt. Ja, ja, men scramble er at overleve med alle tænkelige måder og vilkår. Og man kan allerede se, at interessen så småt begynder at bevæge sig over på banen her bag ved os. Flere af publikum begynder så småt at snige sig over for at tage en plads over på banen. Ja, hvor at, med god grund. Vi kunne meget vel være på vej ind i et tredje sæt, afgørende sæt. Ja. Kongerne mod
kronprinsen måske, Emil Lilleløre. Kips, der et spændende spørgsmål. Et spændende spørgsmål her. Har I nogen idé om, hvor mange kilometer i timen, der bliver slået med, når spillerne smasher igennem? Nej. Det ved jeg ikke. Nej, det skal vi undersøge. De smasher hårdt. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg ved, at i badminton, der smasher de med sådan noget 400 km i timen, og så fandt de lige pludselig en ny måde at måle det på, så blev det lige pludselig 500 eller et eller andet. Hold da op. Så det må vel være lige, når den forlader. Ja, ja, lige umiddelbart ud af catcheren-agtigt. Ja. Det var hurtigere, end jeg havde regnet med, må jeg sige. Ja. Så jeg ved det ikke. Men de slår hårdt. Ja, det hele lykkes også for dem. Friendly rolls her. Men altså, vi kan næsten regne ud i tennis. Der, når de server, så er dem så 200 km i timen. Ej, det er super lige nu, Manchon. Ja, det er super klogt spillet, Oscar Sepper. Og øjensynligt meget frustreret, Nikolaj Søgaard. Det har ikke været noget godt andet sæt for fyns gutter her. Jeg synes, det har været en fejlfri performance. Og det har været en... Det har været simpelthen et par fynske spillere, som ikke har kunne være i hvad det kræver, og kunne håndtere det her københavnske pres, der er kommet. Og Kipster, hvad tror du, det betyder? Fordi vi ser jo blandt andet det her med, Oscar Sepper har Mark Møller med som træner. Hvad tror du, det betyder for fyns gutter? Ikke rigtigt at have en træner. Finsen er lidt, men kunne det have betydet noget at have en træner, der kunne prøve måske at ændre nogle ting her undervejs i det her andet sæt? Vi så dem jo komme fint fra start, Søgaard og Ockels. Nej, jeg tror bare, du har en, der kan gå ud lige, og der kender dem mentalt godt og ved, hvad... Tre matchbolde her. Det var den første. Første missede. Jeg tror ikke, det havde gjort en helt stor forskel. I hvert fald ikke i den her kamp her. To matchbolde mere. En upåklædelig performance. Jeg tænker, vi skal have et interview ind, og så undersøger jeg lige, om vi kan få... Gennem variation af tempoet her for Sepper, og den er for langt for Ockels her. Der er en fuldstændig fabelagtig indsats af Oscar Sepper Gormsen og Rikard Mantøjens. Ja. Respekt to, de spiller outstanding. Jeg vil faktisk gå så vidt at sige, at jeg synes, at det første sæt er måske det bedste, jeg har set for Oscar, men det andet sæt er noget af det bedste, jeg har set for Rikard. Ja.